Kurt, jeg står ikke inden for det her. Du kan godt skabe nogle nye traditioner. Du behøver ikke altid være det gamle. Så deroppe lader det til, at man kan sidde, hvor man har lyst til. Det synes jeg jo, vil jeg foretrække frem for det her. Så jeg synes, det er også vigtigt, at vi tager det gamle med. Og vi ydmyger altså ikke første gerne. Bare lige sådan, jeg synes, det var sjovt at være putte. Det var altså, jeg følte mig overhovedet ikke ydmyget. Det er jo det, man kommer til at huske tilbage på, og, at man har lavet alle de her sjove ting sammen. Det er fællesskabet. Ja, jeg tror, det gør noget for fællesskabet. Jeg synes i hvert fald, det ville være fedt, hvis vi fik putte introen. Jeg synes, det er lidt fordomsfyldt, faktisk. Det med hierarki. Altså, det har vi lidt, men det er også sådan for sjov. Det er den 22. april. Det er anden påskedag. Der er ikke særlig mange skoledage tilbage. Så er der bare det tilbage, at andengærende skal føre vores traditioner videre. Der er nogen, jeg sætter min liv til, som jeg håber, at... De er blevet bedre, vil jeg sige. De var ikke så gode, da de gik i første game. Vi stoler på dem. Vi kan ligesom ikke rigtig være med til det nu, om vi går ud. Så det er ligesom deres job at føre det her videre, så det kan blive... Det må være fedt at gå på STX. Der er noget specielt at gå på STX. STX, det er ligesom de her traditioner, der gør, at det er specielt. Fordi vi var meget, meget bange for, at det skulle sådan dø hen, når vi sådan flyttede og blev samlet og sådan noget. Vi har også vores helt egen historie. Ja. Og folk, der har gået der før, som ligesom også har kæmpet for de her ting. Opfør jer pænt og pas nu. Vær nu sød, jeg er for STX, og vis det jer, der bestemmer. Over and out. Helt i starten, det er næsten i første uge, de er på gymnasiet, der skal de synge sådan en sang, og så skal de danse noget, der er folkedanse. Okay. Det er sådan, rigtig sjovt. Dem velkommen. Det er for ydmygt. Og så står vi i Ja, det er meget sjovt. Det er sådan et indvielsesritual. Mm. Så det er ligesom en del af jeres tekst, når de har været igennem det, for det har vi alle sammen været igennem. Ja, og så ved de også ligesom, hvad deres rang er. Ja. Det går kun op ad. Og de får også allerede der lov til at mærke fællesskabet. Ja, præcis. Okay, idrætsdagen. Idrætsdagen. Den fungerede da meget fint. Ja. Gjorde den ikke det? Det var ikke, som det har været før. Så der er put-intro. Det kom videre. Man kunne stadig hive fat i putterne. Ja, og så var der jo også putter fra alle uddannelser. Det var også meget sjovt. Det er også hyggeligt, at der er nogen, man kender, som gider på en eller anden måde tage sig tid til at smide ind i isen. Det lyder virkelig åndssvagt, men det er fedt at blive putt velkommen og være sådan, hey, okay, jeg har faktisk nogen, jeg kender her. Til putteren tror jeg, der er også et volleyballstævne, hvor man også kan vinde bordpoint. Kæreskafé. Ja, det er lidt kedeligt. Men fredagscafé er også blevet anderledes, fordi nu regner vi med, at HTX'erne og HX'erne og HF'erne og alle de her kommer. Deres fredagscafé var vildere end vores. Ja. Der skulle vi måske lige tage deres traditioner lidt. Ja, men nu kommer der også noget, der er awards, noget, hvor der bliver delt nogle priser ud til næste fredagscafé. Gyms lækreste fyr eller vores lærer eller sådan noget der. Ja. Så nogle forskellige ting. Det bliver det tror jeg bliver meget sjovt. Ja, det er jo også noget traditionsagtigt mæssigt. Vi skal til at holde den første fest på det nye samlede campus. Vi er jo fra de fire gymnasiale. Ja. HHX, HTX, HF og STX. Og der var vist et eller andet med, at jeg tror ikke STX'erne de havde det så. Det fungerede i hvert fald ikke helt. Der var nogle uoverensstemmelser. Ja. Så på et tidspunkt var de fleste STX'er ude. Jeg tror, nu er der nogen i hvert fald, Nicoline og Molly og sådan noget, ikke med? Ja. Men så var der jo forfestbillederne til VZ'et. Ja, der tager man så et billede med sin klasse. Ofte en collage eller sådan noget med flere billeder fra den der fest, hvor man viser, at hey, vi har klædt os ud efter temaet, og vi har en mega fed fest. Og så tager de nogle billeder, og så sender de den dagen efter eller et par dage efter. Og så er der nogen, der vinder bordpoint på det, dem, der har haft det fedeste billede, ikke? Ja. Og så også de fedeste kostymer jo, så det er ligesom det, man viser, ikke? Så der er altså endnu en grund til faktisk at klæde sig ud. 2G-dans, det er 2G'erne, der danser. Så vælger de sig hver sært tema, og så danser de ligesom ud fra det tema til noget musik, der passer til det her tema. Velkommen til 2G-dans! Vi er 7 dommer. Og så skal vi give point fra 1 til 10.
Man får 60 bordpoint for dem, der vinder, og 40 for anden plads, og 20 for tredje plads. Så det er gode point. Det er altså, rigtig gode point. Det er gode point at vinde. Ja. Det gik lidt galt. Det gik lidt galt. Ej, hold op. Bio gik fint. Der er meget en kandidat, ja, men, det skal føres videre. Altså, fordi det er virkelig fedt, hvis man går op i det. Og det er virkelig en fed måde at få ført en fest igennem. Altså også for holdet. Altså sådan et sammenhold, man får på det hold, man er på. Men, det er bare en leg. Husk det. Det er bare en leg. Husk, at det er for sjov. Og det er en fed oplevelse, uden at man vinder eller ej. Hvis du vinder, er fedt. Hvis du ikke vinder, er fedt. Fordi det har været en oplevelse i sig. Men skal jeg vinde? Ej. Nu er vi gået lidt i det fine tøj og skal til gala på gymnasium. Eller gymnasiet. Det sidste, der er på det gamle gymnasium. STX-gala er noget helt specielt. Altså, der er virkelig mange ting, som gør det til STX-gala. Ankomsten og indmarch og lanché og bordværsene. Og bordværsene. Nu er det med en gang. Selv de tror, de scorer. De har et pointsystem. Tæller, når de hurer. Fokuset til STX-gala har altid været, at det var 3. gernes fest. Forhåbentlig bliver det samme, ikke? Bare med flere mennesker, så er det hyggeligt nok. Ja, det er fint, så længe at det bare bliver nogenlunde det, vi er vant til, og det, vi har set frem til hele året, og vores sidste fest vil vi gerne til at være ligesom vores. Man har også set frem til det, siden man var, altså, nu gik min storsøster også på gymnasiet, ikke? Så altså, man har bare set frem til det mange år, det der, men når man selv gik i 3. G og lang kjole. Og... Men så også op til, hvad hedder det, til gala, så er der også en temauge. Hvor man så hver dag skal klæde sig ud. Og det er så først til 2. G, der så gør det, fordi så kan de optjene nogle bordpoint på det. Og det er rigtig sjovt for 3. G'erne, fordi så kan de se lidt dumme ud, mens vi går rundt i vores normale tøj. Der er både point for hver dag. For både først 2. G, og så er der også point for dem sådan samlede vinder af ugen. STX plejer at have det sådan, så at de mundtlige eksamener og de skriftlige, de bliver så offentliggjort. Og så skal man så have en øl i flaghaven med lærerne. Og nu har vi så ikke nogen flaghave længere, fordi vi ligesom har fået et nyt campus. Men vi drikker en øl med lærerne, så et sted på campus, bare i stedet for. Højst sandsynligt udenfor. Blad? Ja, 4. Som redaktør, så sørger du for, at der bliver lavet bladet, selvfølgelig. Så vi har nogle faste. Ja. Altså, vi har månedens putte, både dreng og pige, månedens sexbump, både dreng og pige, som er faste hver gang. Mm. Men så har vi også nogle skiftende, som for eksempel omkring bio, så har vi om biokandidaterne. Eller hvis der sker, for eksempel den der fredagscafé med awards og sådan noget, så kunne man godt have artikel omkring det, og om gala plejede vi også at have en artikel om, den er med to-do-list for gala, og hvordan får du en partner, og alt sådan noget. Ja. Eller hvis der var nogen, der søgte, så kunne man sætte dem op i bladet. Ja, sådan annoncer. Artikler, sådan søger gala-partner. Det var rimelig sjovt, ja. Og så er der selvfølgelig bio. Ja. Når man laver et fælles blad, som alle kan se, og der så er nogle specielle mennesker med, så kan man ligesom lære dem lidt at kende. Ja. Det giver også den her følelse af fællesskab. Ja. Der har ikke været så meget engagement i år, synes jeg, som sidste år. Måske dør blad, hvis du ikke tager dig sammen og vælger at blive bladredaktør. Men jeg tror også, det er fordi, at nu udskriver vi ikke. Vi udskriver ikke blad sidst. Sidste år så var pengekassen tom fra året før os. De havde brugt alle pengene. Vi blev til at lave dem digitalt. Fucking smart. Min storebror. Ja. Ja. Gud ja, det var din storebror. Gud ja. I min storebror havde tømt pengekassen. Sørg for at informere om traditionerne. Fortæl, hvad du maler, og hvad plejer man at gøre? Bare skabe en fed stemning omkring det, tror jeg. Altså bare gør det til noget fedt at være en del af. Altså ligesom hype det op som en fed oplevelse. For det er en fed oplevelse at være en del af alle de her traditioner. Det er jo bare federe at gå i skole, hvis det kun handler om skole. For det er pissehårdt at gå på gymnasiet. Det er pissehårdt. Der er sygt mange lektier og hele tiden ting, man skal tage stilling til. Og man prøver ligesom at finde ud af, hvad man vil med sit liv. Og, altså der er mange ting. Og så er det... At der er nogle andre ting, som man går op i en gang imellem, altså er super fedt, ikke? Hvis alle er med på, at det skal føres videre, så bliver det også ført videre. Men hvis folk bare opgiver, så bliver det ikke ført videre. Og så ødelægger man lidt selv. God 3. gear sørger for at kalde putterne for putter. En god 3. gear, hvor bare putter, semiputter hedder det, af 2. gearne, når de danser. En god gymnasieelev på STX kommer til 2. gear dans. Ja. Ligegyldigt hvilken årgang, så kommer man. Når 3. gear, de holder orden på,
hierarkiet. Det er det, vi skal gøre. Det handler om at turde starte de her ting. Man skal også vide, at man er bedre end første og anden gærende. Altså, det er meget vigtigt, at man har den dominante tråd. Ja. Lad være med at gå udenom dem på gangen. Ja. Gå ind i dem. Bare gå ind i dem. Et vis, at det skal gå ud til siden. Men det er jo også det, der skaber det gode fællesskab på STX. Og så føler man sig også lidt set af de ældre. Og det er, det er ikke fedt. Det er på en fed måde, det bliver gjort på. Det er jo ikke ydmygende. Man bliver ikke ydmyget. Det er et dårligt ord. Det gør man ikke. Man skal også bare huske, at alle har været putter, alle har været igennem det. Og det er bare en måde at skabe fællesskab igen. Altså, det er bare sådan, det er på STX. Og vi har alle sammen prøvet det. Ja. Altså. Og putter er det også et nuttet navn at have på sig. Ja. Jamen, nu skal du have dit fine filter på. Ja. Få lidt filter på.